Og vi var knap færdige med Morten Østergaard. Så kommer Frank Jensen. Så vil han også være med, og jeg skal da lige love for, at han kom med. Du er godeste Gud. Hvad var nu det? Altså, ikke nok med, at han havde ravet på nogle damer, så havde han også slikket på dem. Altså, hvad? Jamen, hvad er nu det for noget? Altså, det er jo dybt bizart.